Så har vi fandme ramt moden. Vi står lige ved Gamle Strand på vejen til Kernemølle. Har vi rapporterer herfra. Vi ses om lidt. Nu skal vi til Rappens Salon, som jeg faktisk ikke er helt sikker på, hvad er. Let's go! Let's go! Very stylish, very new. Der er pindemad. Mm. Hvad siger du? Hvad er vurderingen? Skumfidus. Og her er det en rødbedemarengs. Hvad synes du om Fashion Week så far? Altså ærligt, så starter min Fashion Week først og alt nu, og indtil videre synes jeg bare, det er dejligt, at mennesker er glade. Man kan mærke, at vi alle sammen er sluppet fri, vi kommer på græs og skal have det herligt. Hvad er det fedeste outfit, du har set indtil videre? Det fedeste outfit, jeg har set indtil videre, er mit eget. Hvad synes du om janteloven? Janteloven og mig, vi har aldrig været gode venner, og vi bliver det nok heller aldrig, tror jeg. Hvis nu bare distortion kunne komme tilbage, så ville jeg måske blive verdens lykkeligste mand. Jeg er en af dem, der står på steder, man ikke må stå, og fyrer den af til et eller andet. Og gør ting, man ikke må gøre. Fuldstændig gal techno. Fordi det bliver man aldrig nogensinde for gammel til. Man bliver ikke for gammel til at være begejstret. Det, jeg tænker meget på de her dage, er, hvordan jeg kan blive tynd nok til på fredag, hvor jeg kommer til at købe et Balenciaga-outfit. Men det nøver jo ikke noget for helvede, hvis man har spist for mange faste lavnsboller. Så jeg har lige nogle dage, hvor jeg lige må tage mig sammen. Og det er svært, når det er faste lavnsbolletid. Jeg føler også bare at spise en dårlig østers, så går det jo ret hurtigt. Mit sidste ord må blive, jeg kommer aldrig nogensinde mere til at tage det mundbind på, uanset hvad Røde Mette måtte sige. Aldrig. Hvor er vi henne? Vi er til Sonja Schmidt Fashion Show. Jeg skal bare på det morgen. Vi har fået det største turpas. Turpas til livet. Vi er til Fashion Week inde i Tivoli. Hvad har været dit yndlingsoutfit så far? Og jeg synes jo selv, jeg har det bedste outfit, hvis jeg skal være ærlig. Jeg synes også, du har et fucking fedt outfit på. Hej Rasmus. Hej så. Velkommen til Fashion Week. Tusind tak. Hvad har du på? Jamen altså, jeg har bukser på, og så har jeg sko på. Hvad er det for nogle sko? Jamen, jeg tror faktisk, skoen lige fra Moncler. Jakken, den er også fra Moncler. Den er fra Mads Nørgaard. Det er også meget street med Moncler. Ja, det tænker jeg også. Altså, det er nok meget street, ikke? Måske for et stykke tid siden. Jeg ved ikke lige nu. Lige om lidt, så skal vi se et usædvanligt modeshow, som foregår inde i det, der hedder Den Flyvende Kuffer. Har jeg hørt. Og så er det en designer, som jeg simpelthen... Det er meget pinligt, jeg simpelthen har glemt, hvad hedder, men som min kæreste rigtig, rigtig godt kan lide. Hvad vil du gerne sige til designeren? Altså, jeg vil nok sige, honestly, jeg kan ikke nævne en kjole, du nogensinde har lavet, men jeg vil gå ind med nysgerrighed og forsøge at suge det til mig og forstå det så godt, som jeg overhovedet kan. Fuck, foregår der, mand? Så får den igen her. Luksus, tak skal du have. Tak. Værsgo, god tur. Tak skal du have. Så ville jeg have, hvis jeg stod på alle to. Hvad tror du, de tænker på? Jeg tror godt, du kunne bære sådan her. Det er verden. Ja, tak. Hvad sker der, vi står ude for The Vision nu? Fuck, det bliver psyko. Go. Let's go. Yes. Så var
Blanc. Den blur. Skal man stå et bestemt sted? Eller? Nej, det finder jeg. Jeg tænder bare lige. Er det okay? Er det meget nøjere end det her? Nej, det er okay. Hvor har vi været henne? Vi har været til mode catwalk show med Division. Og hvem er du? Jeg er. Jeg har lige været på arbejde. Jeg hedder Kofi. Jeg har arbejdet på det show, eller jeg ved ikke, hvad man siger. Gået det, eller sådan noget. Var det nice at gå catwalk? Nej, jeg bryder mig egentlig ikke sådan særlig meget om det. Jeg synes, der er. Det er sådan lidt, jeg ved det ikke, plastikagtigt eller sådan noget. Der er ligesom sådan en stemning eller sådan en attitude, som er sådan lidt noget med at spille smart på nogle bestemte måder. Og det er jo fint nok, man kan også bare stå i baggrunden og ligesom, hvad kan man sige, bare ja, ikke tage så meget opmærksomhed, men jeg vil hellere bare have spillet skat på Tristan eller sådan noget. Hej Tristan. Nice. Hvad andre shows i løbet? Jeg skal gå et, der hedder noget med Mark Tan, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Ved du, hvad det er? Ikke nu. Hvad har du at sige til Fashion Week? Rest money her fra remote Fashion Week. Gider jeg ikke kunne være der, men coronavirus, du ved, hvordan det er. Hilse alle drengene og pigerne på. Hilse. Vi skal ind til Bam und Perfgarten. Vi hygger os fucking meget. Vi står ude foran Bam und Perfgarten. Let's go into Bam und Perfgarten. Hvad? Hej. I er lukket? Kan vi ikke komme ind? Shit, der er fucking lukket i aften, bror mand. Nej, men seriøst. Kan vi godt komme ind? Seriøst, nej. Fix Fashion Week. Hvor er du for mig? Er det okay at tænde den her? Okay. Skal vi bare starte med, om I har set nogle shows indtil videre? Vi har gået shows. Ja. Vi har gået shows? Yes. Okay. Hvad for nogle shows har I gået? Vi er fastbønder i dag. Så har vi lavet noget, vi to har lavet noget digitalt i mandags for Nynne. Der har jeg show i morgen for Tomorrow Denim. Yeah. Nice. Ja, og jeg har lavet digitalt for Gestus, og så har jeg gået Stine Goya i dag. Hvad tid møder du? 06:45. Er det tidligt seng så? Ja. Ja. Jeg er en model, der går alt ud på at se rigtig godt ud hele tiden, og det kan godt være super umat. Undskyld! Ja? Hvad hører du? Det er spaceball! Smashball! Det er spaceball! Jeg skal bare stå ud. Ja, du skal bare stå. Er det okay, at du går i? Altså, Uffe Bukhardt stod i regnvejr i går, uden jakke og kørte den. Så kan du også. Det kan jeg kraftigt også. Godt. Hvad er den fedeste morgenfest, du har været til her under Fashion Week? Og det var savnet, jeg skal stå og tænke over det. Jeg har været til så mange. Nå, jeg holder jo seriøst et bra fest.
Hvad synes du er fedest? Infernal eller Alphabeat? Alphabeat. Fedt. Har du sidste ord at sige til Fashion Week? Fat the Week. Hvad er din vibe i aften? Det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg virkelig hang over fra i går. Fordi der var jeg også til en anden afterparty. Hvad var det sygeste, der skete? Det kan jeg snart ikke huske. Hvad siger du? Det kan jeg snart ikke huske. Hvad er det sygeste, du har oplevet til Fashion Week? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg husker aldrig min Fashion Week. Det er altid. Jeg sover, vågner op, skift ud. Man er ude hele dagen. Og så skal man til afterparty, så kommer man hjem virkelig sent. Og så skal man ud igen dagen efter, og så er det bare om og om igen på 4 dage. Hvad synes du om janteloven? Damn, all this cool shit! De der solbriller er så fede! Tak. Hvor er de solbriller fra? De er fra Henrej. Er de fra Henrej? Hvor er de fra? Fra Henrej! Hvad vil du sige til dit første røde løberinterview? Ha' det rart. Ha' det behageligt. Hvile dig selv. Hvile dig selv. Hviler du dig selv? Ja. Det føler jeg afspejler min store valg af jakke. Hvad laver du til daglig? Jeg er RUC-studerende, og så er jeg rådgiver på børnetelefonen. Hvad siger du til børnene, hvis de ikke hviler sig selv? Jamen, så spørg ind til, hvad der driller og hvad der er svært, og prøv at give dem gode råd med på vejen. Ja. Hvad synes du om LFX-arrangementet så far? Mega hyggeligt. En gård i Danmark i København er bare helt unikt. Jeg hedder Ami, og min livret er nok spaghetti med kødsovs. Hvad serverer du, hvis du får gæster? Ikke noget. Ej, jeg virker så iskold. Nej, det er ægte, det er ægte, det er ægte. Hvad laver du til daglig? Jeg er professionel danser, og så er jeg sygeplejerske. Hvem er lige nu studerer vi alle sammen? Hvad studerer I? Fra gymnasiet. Ja. Hvorhenne? Ordrup Gymnasium. Den der tog har på... Hvad er det, tog på dine tænder? Hvad så? NY? Det er ikke det stilet. Er du fra New York? Gad godt. Gad godt være det. I wish. Har I et sidste statement? Hygge jer. Det er på, man vil eller hvad, ja. Hvad sagde du? Be yourself. Treat yourself. Helt klart. Hold det ægte, mand. Jeg kan holde noget. Vi læser finansbachelor. Fuck, det er kødet. Bachelor. Det er fucking kødet. Det er fucking kødet. Kan du blive real? Jo. Like a style. Hvad så? Helligåndshuset. Let's go. Godt at se dig, mand. Fedt kamera. Tak. Rigtig stilet. Lager. Helt sikkert. Værsgo, dreng. Skål. Hvem er det, vi snakker med? Sigge Bang. Sigge Bang? Ja, tak. A.K.A.? Baselot. Baselot? Ja. Helt klart. Hvad laver du? Jeg laver tøj. Du laver tøj? Hvad for noget tøj? Det er på lige nogle bukserne. Lad mig se. Er det mærket? Ja. Hvad hedder det? Housepainting Service. Har I malet hus tidligere? Det har vi i hvert fald. Det har I i hvert fald? Skal der stolpe op, stolpe ned? Måske. Hvis Sofie Linde har gået med det. Havde du det på i X-Factor? Ja, 4 første episoder. Jeg var ude op. Fuck, der er i går. Hvad er det mest fucked, du har oplevet Fashion Week overall? Jeg var til et efterfest på en stripklub, hvor der var mandestripper. Det var en helt ny oplevelse for mig. Men det var gengæld, fordi jeg fik at vide, at der var en stripklub og ikke andet. Og så får jeg bare sådan en stak sædler i hånden for falske penge. Sådan en her stak her. Og så får jeg bare at vide, fra kassen, så er der østers og drinks på huset. Var det god østers? Jeg er ikke sikker med østers, men jo, det var god østers. Har du nogensinde prøvet at sniffe en østers? Nej. Kunne du finde på det? Nej. Hvad skal du have? Tusind tak.
fedt show, men min næse, den klør, og halsen klør, og det hele klør. What's your name? I'm PK. PK? Yes. Short for? From Pascal. Like the drink? Pascal? Oh, is it a drink? No, that's... Pascal? You know? Yo! No. Yeah, I don't know. Confirming. It's a drink. It's a good drink. So you're from Paris? I am, yes. What are you doing here? So I'm here for Fashion Week. I'm here to see like everything that's amazing and good about, you know, Copenhagen and Scandinavian fashion. So yeah, so I'm here. What do you think of the show? I really, really enjoyed it. I really liked, you know, all the clothes and the silhouettes and the way it was like put together. It was really cool, very earthy, obviously. Do you have a ending quote? Well, let's go party. Jamen altså, kig på, hvad de unge laver, fordi det er faktisk deres fremtid, og de er ret ops på den, og forstår de virkelig meget bedre, end de etablerede. Let's fucking go. Jeg har ikke set nogen kendtiser. Inspireret af? Vores første fokus var sådan noget, et eller andet med sådan noget space travel og det med at tage afsted, og hvad vil man gerne tage med sig. Inspireret af den russiske Solaris-film, hvad husker vi fra jorden, og hvad vil vi gerne tage med af hukommelse. Kys! Vi ses. Jeg kunne ikke lade være med at bemærke, at der var vildt mange børn til dit show. Ja. Er der nogen særlige årsager til det? Nej, jeg troede faktisk, der ville være færre børn, men ja. Der er ret mange af dem. Jeg kan godt se, at de kører sådan nogle steamer. For mig er det ret vigtigt, at der selvfølgelig kommer en professionel, men det er også vigtigt, at der kommer fremtiden.